eller tør det? Hej, Falling Angels. Det er Guardian Angel, der snakker. Vi er, og jeg er sammen med Wolf. Om. Og vi spiller et nyt spil. Kan du ikke komme og hjælpe mig i stedet for at stå og snakke? Hvor fuck er du henne? Jeg står i hjørnet af hele spillet og har tre af de her kæmpe fede ting stå efter mig. Jeg tror, jeg overvinder lige nu. Ja, der er... Ej! Død dog! Jeg skulle sjælde de bedste. Au! Ja, det var så din egen skyld, det der. Ah. Første gang døde jeg. Død dog! Ah, shit! Men nej, jeg tror bare, jeg lader dem være. Det er sjovt. Det her, altså, det her spil, det hedder Pain Killer. Det er et nyt spil, der er gratis. Det er gratis, ikke? Ja! Jeg downloadede det her i går. Og det er et meget sjovt spil. Men det kan jo ikke lukke den dør der. Nej. Jump for God's sake. Og hvis I virkelig gerne vil prøve det, så skal I bare installere det og bare have det pisse sjovt. Jeg tror, at jeg vil have en survival map åben i et par dage. Sure about that. Nå. Ja. Jeg gider ikke til at introducere mere, nu skal vi bare have det sjovt. Døh! Og tilbage. Hvorfor har jeg ikke glemt betroner til min shotgun? Så må bare nøjes med den her. Hvem er alle de der fyre, der har joinet os? Der er fire herinde. Det ved jeg ikke. Jeg kender dem i hvert fald ikke. Sådan er det. Jeg har ikke noget lyd på spillet, fordi jeg så kan bare Wolf bedre snakke sammen. Bzzz. Hold dig væk fra min laser. Hello, fuck dig, mand. Jeg brugte den der til at dræbe monsterne. Hello, fuck dig, mand. Ah! Shotgun. For the win. Judge. Fuck. La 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 la. Jump. Clown. Jump. Blinde clown. Wow. Hvem fanden er det, der kan skyde med ildkugler? Det er de der med to svær. Well. Så død dog! Jeg er fuldstændig menneskelig retarded. Hold da kæft, du er fandme. Jeg hjælper dig! Blind. Jeg blinder hans røv. Hold da kæft, om det han er grim. Det var helt sindssygt. Boom. Du. Judge! Bounce. Ja, hvorfor ikke? Jeg vil også gerne blind. Blinders! Det her spil, det køber jeg kraftedeme. Wolf has left the building. Ja, det er fordi jeg er døde. Jeg ved ikke, hvad der faktisk ramte mig, så. Sådan er det. Er der ikke et eller andet, der kan forklare mig, hvor er monsterne? De er overalt. Men jeg tror faktisk, vi snart har vundet. Der er ikke så mange tilbage. Der er ikke så mange. Jeg kan godt lide det der med trækæbene. Især kæben, den bliver siddende akkurat der, hvor man rammer. Det er ret sjovt, det er en trækæp. Pind. Ja, det er en pind, når den sidder på våbnet. Men når man skyder den af, så bliver det sådan en sølvagtig, mærkelig pind. Det skal forestille dig ved den der trækæp, men stikker ned i hjertet på vampyrer. Ja, men når man skyder den af, så bliver det til sølv. Når den sidder på våbnet, så er den lavet af træ. Det er så lidt mærkeligt. Så er det kun med dig, den bliver lavet om til sølv, for mig der er den stadig, hvor den er. Skelet. Grim. Og jeg gider ikke til at kigge på tiden, men når filmen stopper, så er det det. Så må vi bare stoppe den. Hvad siger du? Jeg ved ikke, jeg gider ikke til at holde øje med tiden om... Det skulle være inde med dig, med det. Det er dig, der sidst havde den. Nej. Fuck. Hvis filmen stopper lige pludselig, så starter vi bare en til. Nej. Because we have said Gaben! Oh, for satan.
Vil I være venlige og stoppe med at ramme mig? Ikke så meget. Nej. Shotgun. Hold kæft, han fløj. I vandt! Hej. Jeg døde 5 gange. Wolf, du fik du fik flest point. Jeg var også inden længere tid end jeg andre. Så er vi tilbage i en ny omgang. Charge! Nå, Fallen Angels. Kip. Jeg vil bare sige, at det har været dejligt at spille sammen med jer. Og jeg håber, at vi snart kan ses igen. Guardian Angel, ude.